Hvad synes du om pole dance? Det er jo noget af det mest fantastiske, vi har. Det går ud over alle grænser. Ja. Men det er ikke det, jeg synes bedst om. Må jeg spørge, hvad du synes bedst om? Jeg vil faktisk hellere have en franskbrødsmad med ost. En god følelse. En virkelig, virkelig god følelse. Jeg får det godt med mig selv. Er det dejligt? Ja. Næsten orgasme. Næsten orgasme? Ja, kun næsten. Kan du beskrive følelsen? Jamen, har du aldrig nogensinde haft orgasme? Der ikke være noget krig. Det vil løse alle problemerne. Verdensfred. Ja, jeg kan godt lide det. Det ved jeg ikke. Jeg får en god følelse. Du får en god følelse? Jeg får en lidenskabelig følelse. Hvor ofte dyrker du pole dance? Hele tiden? Det er rigtigt. Det gør jeg vel et par gange om ugen. Et par gange om ugen. Et par gange om ugen? Er det højdepunkterne på ugen? Nej, ikke helt. Det er det faktisk. 2 gange. Nej. Hver anden dag, tror jeg. Når der er på skolen. Får du undervisning i pole dance? Ikke i røven. Du får ikke nydelse ud af det. Nej, jeg knipper den ikke, vel? Hvor ofte får du undervisning? Hvor mange gange om dagen? 4. Mindst. 4 er lidt meget. Så bliver du lidt tyk måske. 3. Okay, 3. Sådan hver dag, for det får vi på skolen hver dag. Alt for mange gange om dagen. Alt for mange gange om dagen. Hvad synes du om at se pole dance? Er det nærmest ligesom en orgasme? Ja, stort set. Sødt, blødt og behageligt. For meget bolle. Dejligt. Dejligt. Lækker. Creme. Smag og fantastisk. Fantastisk. Hvad siger instruktøren? Det er et godt initiativ i folkeskolen og alle andre skoler. Og en af ministrene har fundet ud af, at poledance, det er faktisk rigtig godt til, det giver motion, det giver styrke. Det er jo nærmest en kunstart, så vi ser frem til en masse børn, der dyrker poledance i skoletiden. De unge føler sig jo inspireret, det er en anelse frækt, og teenager, de tænker jo lidt på sex, men på den anden side, så er det jo altså også, det er fysisk styrke, det er koncentration, det er kunst. Det er vel lidt sexet, og de tænker lidt på stripbar og alt muligt andet, men det er jo bare et spørgsmål om opdragelse. Pigerne, tror jeg, vil elske det. De vil føle sig en lille smule frække og en lille smule sexet, og så når de har prøvet det et par gange, så ved de også, at det er benhård træning, og så forsvinder det, og så får vi det ind på plads. Hvad de i virkeligheden sagde. Hvilken følelse får du, når du indtager kage? Det ved jeg ikke. Jeg får en god følelse. Du får en god følelse? Jeg får en lidenskabelig følelse. Beskriv kagen i 3 gange. Lækker. Creme. Smag og fantastisk. Nej, det var for mange. Fantastisk.